Hej så. Vi arbejder med en muskel i armen, som består af sener, der binder den fast til skulderbladet i overarmen. Længere op, der har vi så et finere tværsnit gennem musklen, hvor vi kan se, at den er omgivet af noget bindevæv, og indeni består den af muskelfibre med en myofibrid. Så har vi så et forstørret billede af den her over. Man kan jo godt trykke på den. Hvor vi så ser en cellekerne, mitokondrier og så T-rør og muskelfiberne, som vi også kunne se på den anden derovre. Det er bare en større ting. Et større billede. Ja, et større billede af det. Udsnit af det. Ja. Et lille mikroskop på en muskelfiber.